Fysik-kemi med Emma. Vi skal nu fortynde, eller vi har lidt fortyndet saltsyre med ammoniakvand, som er en base. Vi har gjort det 10 gange. Her har vi gjort det et par gange. Der er ikke sket noget, så vi prøver igen. Og vi har gjort det med cirka 25 ml. Ja. Lidt mere. Lidt plus minus. Lidt mere. Så siger vi bare ikke. Det er bare Undskyld. Så prøver vi igen. Ja, der sker igen. Vi skal helst ikke lægge det oven på det der. Nej, fordi jeg er rigtig. Prøv at tage 3. Jeg tænker, at vi måske skal tage et større bær. Ja, det kan bare lige ja, det stinker helt. Yes. Skal jeg gå hen? Ja, bare lige hurtigt. Okay, Emma, du gør det. Skal jeg ikke noget? Så prøver vi igen. I er slet ikke lige så mange som mig. Så er det ved at lykkes, eller er I ved at blive sindssyge? Det er ved at blive sindssygt. Vi skal have et større bærglas. I har godt nok også fået lavet en stor blanding efterhånden. Ja. I bruger meget stor blanding, jeg synes jeg også. Ja, det har vi slet ikke. Ja. Nu skal I lige få rørt rundt, før I... Begynder I nærme jer noget, eller? Ikke rigtigt. Det begynder der at ske lidt nu. Nu skal I begynde at proppe meget langsomt i. Ja. Okay, ja, Så ikke mere, nej. det bliver ja. Ja, det bliver lige så lyst. Vi har en Mikkel, vi har en vinder i en 7,03, Den er okay, nu skal der kun én dråbe i, eller sådan noget. Ikke særlig meget. Cecilie. Ja, det er snart. Hvad skal vi nu? De finder så konkurrencen for at have blandet mest sammen. Altså er det også den største. Nej. Nu skulle du altså ikke... Tror I ikke med dig nu? Jo. Du kan lige lægge dem lige siden de andre. Nej, hvor er det fint altså. Det er så vores vej igennem fortynningen, eller? Nej. Processen. Stopper vi nu? Ja.